Hej Benny. Hej Jens. Så du er på Yamadori i Norge hos gode venner? Ja. Fedt. Ja. Hvad har du fundet der? Jeg tror, jeg har fundet mig en lækker literasse. Mhm. Jeg tror, den skal blive til det. Og hvad er træet for en type, siger du? Literasse? Ja, sorten. Nå, sorten. Det er et fyrtræ. Ja. En norsk skovfyr. Lige præcis. Ja. Pinus sylvestris. Ja. Og den har jo noget rigtig gammel og fin bark. Ja, det har den. Men sådan i arvertus, det må da være svært at få op, hva'? Nå, prøv at se her. Hold da kæft. Simpelthen, den er lige til at gå med. Den står bare oven på klippen, jo. Den står simpelthen bare oven på klippen. Fedt. Nå, vi fokuserer på at få den gravet godt op, og ja. så kommer vi tilbage. Okay, Benny, så fik du træet op. Ja, så fik vi træet op. Og man kan se, hvor skrøbelig bakken her den er. Man skal virkelig passe på, hvor man rører. Ja. Og hvis vi løfter op her, hvor den har stået på klippen, for tæt på, ja. Så kan vi se alt det hvide. Ja. Hvad er det, Jens? Jamen, hvad vil du tro, det er, Benny? Ja, jeg tror, det er museet. Det er lige præcis, hvad det er. Ja. Det er om at bevare det. Og jeg kan også se, at der var nogle små klumper jord, der røg af, og det kan være rigtig godt at tage med i jordblandingen der. Ja, ja. Så den er jo sådan dybest set bare sat ned i en trækasse. Den er faktisk lige klar til at... Det er flot. Tillykke med den. Tak. Fald med i orden. Fint træ. Rigtig fint træ. Ja.